frihed under ansvar er det bedste ved at, hvad hedder det, arbejde her på Skovvej. Vi er rigtig gode til at hjælpe hinanden. Der er rigtig mange sparringspartnere her. Hvis jeg har brug for noget sygeplejefaglig sparring, så har jeg mulighed for at både ringe til Nanna, som er på en anden afdeling og har noget sparring. Vi har også vores kvalitetssygeplejerske og farmakonom, vi altid kan ringe og spare ved. Der er altid nogle kurser, og der er altid noget mere viden, man kan få. Vi samarbejder rigtig godt med pårørende. Vi har både pårørende i krise, og det bruger vi rigtig meget tid på at have et godt samarbejde med pårørende. På Skovvangen der arbejder vi personcentreret. Det handler lidt om, at vi ser borgeren hele vejen rundt, kommer rundt om borgeren i forhold til, hvordan vi kan inkludere borgeren og hvilken tilknytning borgeren har brug for. Hvem borgeren har været, da de var unge og havde familie. Hvilke nogle behov de så har nu. Vi arbejder med en mega spændende borgergruppe, borgere med svær demens. Det er nogle udfordrende borgerforløb, men også samtidig mega spændende, og når det lykkes, så giver det bare den bedste følelse i kroppen. Det er jo et fantastisk sted at være, og mine kollegaer er simpelthen de bedste i verden. Vores borgere her på den her afdeling, de kan meget selv, så det er ikke pleje, der ligger der er det tungeste, eller hvad skal man sige. Det er simpelthen at snakkende og sådan noget. Det er det, der er det store og giver den gode dag for den enkelte. Jeg er kontaktperson for en del borgere, og der har jeg også kontakten til pårørende. Og det kan være alt fra at snakke om det at have en ægtefælle, der har demens, eller det kan være helt praktiske, lavpraktiske ting, at nu mangler man et par bukser. Der er rigtig høj faglighed her. Det er det, vi også er kendt for, tror jeg. Jeg elsker faktisk mit arbejde her på Skovvangen, fordi at det er tværfagligt, det er givende. Den vigtigste arbejdsopgave for mig er helt klart relationsdannelse til de her borgere, vi har. Vi har borgere, der kommer, som er meget svært ved at selv definere, hvem de selv er. Vi ligger meget høj vægt på området. Vi går rigtig meget op i efteruddannelse og faglig sparring og udvikling. Man kan komme fra alle faggrupper her, og så er man faktisk igennem et 14 dage, 3 ugers indprogram. Vi har jo et fantastisk flot plejehjem, både udvendigt, men også indvendigt. Det her bliver indrettet til at passe på os morgen. Jeg synes selv, jeg har nogle fantastiske kollegaer. Vi lægger rigtig meget vægt på de kollegaer. Vi er ude at spise hver gang ugen. Vi laver rigtig mange sociale ting sammen. Og vi sender folk videre herfra op i huset eller videre i kommunen, så oplever vi, at det er overordnet trivsel, som rigtig sætter os på. Fordi de faktisk har fået det, de giver allermest efter, det er omsorg og rengøring.